Mit liv som bog, afsnit 75, året 2004, fortsat. Den 25.4. tjekker vi ud fra Condor Chain og tager toget kl. 16.35 til Bangkok, hvor vi ankommer kl. 20.40. Flyet afgår 01.20, og Sara har fået en veninde til at møde os i lufthavnen, som hun kan følges med hjem bagefter, fordi Sara er bange for at bevæge sig rundt i Bangkok om natten alene. Selv en taxi tør hun ikke sætte sig ind i alene. Hun siger, hun kan risikere at blive voldtaget. Venindens søn får en burger, som han velfornøjet spiser, mens hans mor udtrykker sin foragt over for mig, fordi jeg nægter at betale alt, hvad Sara forlanger af mig. Det er da en selvfølge, mener hun. Som jeg altid har sagt, er folk i hele verden stort set ens. Det er altid enormt meget lettere at bruge andres penge end sin egne. Derfor ønskede jeg ikke at spilde mere tid med dem, og sagde, at jeg ikke gad at trække afskeden i langdrag. Vi gik op i afgangshallen, hvor jeg sagde kort farvel til dem, og gav Sara et let knus. Hverken hun eller jeg græd denne gang. Da jeg kom ind i køen til skranken og vendte mig om for at kigge efter hende, havde hun tilsyneladende allerede glemt mig. Det er nok ikke helt rigtigt. Hun havde bare pludselig noget andet at tænke på nu, hvor hun skulle til at klare sit liv alene, uden mig til at ordne alt det praktiske. Det viste sig, at veninden bare var ude efter nogle lette penge. Hun troede fejlagtigt, at Sara havde fået en masse penge af mig til at leve for. Det havde hun ikke. Jeg gav hende omkring 5.000 baht, så hun havde nok indtil hun fandt sig et arbejde. Jeg kunne, uanset hvor sur jeg var på hende, ikke bare skride fra hende og lade hende i stikken. Sådan et menneske er jeg. Otto og mange andre har i tidens løb sagt, at jeg bare kunne skride fra hende, og at det ikke var mit problem. De finder altid en udvej osv. Ja, det kan godt være. De andre må så opføre sig sådan over for deres veninder, hvis de har lyst. Jeg kan ikke. Jeg returnerede til Danmark efter 3 måneder søndag den 25.4.2003 kl. 01.20 og ankom til København samme dag kl. 7.25 om morgenen. Jeg var træt af Thailand og thailændere, der som på de fleste andre turister i verden kun er venlige, så længe de tror, at de har en chance for at score nogle penge fra turisterne. Blandt andet oplevede jeg på Condor Chain i Hua Hin, at receptionisten forhandlede prisen af mig, som hun kaldte onkel, gennem Sara. Jeg betalte beløbet, vi nåede frem til, og receptionisten gav derefter Sara byttepengene og ignorerede mig. Et andet eksempel er et gadekøkken, vi fandt i nærheden af Condor Chain. De første mange gange, vi kom der, var personalet helt utroligt imødekommende og sendte os de mest strålende smil, når vi kom og gik. Og jeg var selvfølgelig meget glad og overrasket over det. Desværre endte det så hurtigt. Indehaveren købte i den tid, vi kom der, alt muligt nyt udstyr til deres restaurant, fordi de troede, at Buddhaen havde givet dem held og sendt en rig farang, der ville købe dyre retter til 5-10 gange normalpriserne for de retter, som thai-kunderne bestilte. Vi så aldrig nogen andre turister der. Efter at de flere gange havde anbefalet forskellige fiskeretter, der endda var dyrere end i Hua Hin centrum, og store øller til 80 baht stykket, som vi venlig havde afslået, fordi vi aldrig drikker øl, men kun det gratis tilgængelige vand, der står de fleste steder på bordene. Desuden bestilte vi altid vores faste 2 tallerkener med forskellige retter fra dag til dag til en samlet pris på omkring 50 baht. Til sidst var der ingen imødekommende smil eller særlige hensynstagen til os og vores ønsker. Nogle gange lod de os trodsigt vente i halve timer med at komme med vores bestilling, fordi de havde travlt med andre ting. Jeg spurgte Sara, hvordan det kunne være, at de havde ændret sig så meget på den måned, vi kom der. Det vidste hun ikke. Hun ved aldrig en skid om noget som helst. Højst sandsynligt, fordi hun er revnende ligeglad. Men det ved jeg. De fleste buddhister er ligesom de fleste andre mennesker egoister. Jeg forstår simpelthen ikke deres opførsel alligevel. Vi kom med nogle ganske få undtagelser fast hver eneste aften og spiste vores aftensmad hos dem,
og lagde omkring 2.000 baht i alt for deres lækre mad. Det må da betyde noget. Men sådan er thailænderne åbenbart ikke skruet sammen. Og derfor irriterer det mig mere og mere at opholde mig på steder, hvor folk er blevet ødelagt af tankeløse turister, der bare betaler, hvad de forlanger og giver enorme drikkepenge, fordi det ikke betyder noget for turister, der er på luksusferie i en eller to uger, som flertallet af dem er. Og fordi vi trods alt har mange flere penge til rådighed, end de fleste almindelige thai-mennesker har. Byen Hua Hin har også tiltrukket mængder af handicappede, der smider sig i støvet for alle turister, fordi de kan få en meget højere indkomst på den måde, end både den handicaphjælp, de kan få, eller det arbejde, de ligesom almindelige mennesker ellers måtte udføre, og som flere af dem var i stand til. På et af gadekøkkenerne, hvor vi spiste, da vi tidligere boede på Damrong Hotel, fortalte ejeren, at en bestemt tigger, en ældre mand, der jævnligt kom hen til os og stak hånden afventende frem, mens vi sad og spiste, kun købte det mest udsøgte mad på markedet, havde et fint hus, og aldeles ikke manglede noget. Derudover kunne jeg ved selvsyn konstatere, at han ikke var så handicappet, som han med sit dygtige skuespil gav udtryk for, når han var på arbejde. Han bevægede sig pænt, oprejst med sin pukkel. Læserbrevet til avisen Hua Hin Today. Oversættelse til dansk findes efter denne engelske version, så den spoler jeg lige ned til. Jeg læste den på dansk i stedet for. Konto Chain Hua Hin den 12. april 2004. Reaktion på flere læserbrev med overskriften Half Brain Farang, halvhjerne udlændinge. Nu har jeg i to gange i Hua Hin i dag læst breve fra turister, der skriver om halvnøgne turister, der færdes i gaderne, og taler om manglende respekt for den thailandske kultur og tradition. Jeg har også været i Hua Hin mange gange. I de fleste turistbyer, der ligger tæt på stranden i hele verden, er det mere accepteret at færdes i gaderne kun iført badetøj. Jeg tror, at Thailand virkelig ønsker de milliarder af baht, turisterne bringer ind i landet hvert år. Så derfor mener jeg, at accepten af anderledes adfærd skal gå begge veje. Og når det kommer til stykket, tror jeg mere, det er et problem for nogle få turister, end for de fleste meget tolerante thailændere. Jeg har nogle billeder i Danmark fra min sidste ferie i Hua Hin, der viser halvnøgne thaier i gaderne, fiskere og andre, der naturligvis gør det samme som alle andre, når det bliver for varmt. De tager deres skjorte og undertrøje af. På den anden side har mange thailandske mænd en sjov adfærd med at trække op i deres t-shirt for at vise deres ofte store ballonmave. Fortæl mig lige, hvad der gør turisterne anderledes. Kan nogen fortælle mig, hvad og hvem det er, der gør thailandsk kultur og tradition så forskellige fra resten af verden? Folk her ser de samme tv-reklamer, amerikanske film, svælger i kongehuset, volden, trafikulykkerne, forureningen, grådigheden og forskellen mellem rig og fattig er stort set det samme. Den anden side af det er, at mange thailændere viser deres respekt for turisterne ved at lægge 50% eller mere oven i priserne end normalt. Det oplever jeg i turistgaderne på dag- og natmarkeder og med solosælgere i byen og på stranden. Nogle af dem synes endda, at det er meget morsomt. En gang oplevede jeg en sælger skrige tværs over gaden i Hua Hin, at han selvfølgelig opkrævede 20 baht for thai og 40 for turister for en halv ananas. En anden gang i Chiang Mai læste jeg i den lokale avis, at en turist havde klaget til politiet over, at han ofte blev opkrævet 20 baht for bussen i stedet for 10, og han mente, at thaier så også skal betale 20. Så jeg spørger igen, skal vi også respektere denne form for thai-kultur? Det har jeg aldrig gjort. Og hvis nogen på markedet forsøger at kræve den dobbelte pris, spørger jeg en anden med normale priser for alle. Det er ikke så meget pengene, men er det principielt er forkert? Derefter til et andet brev fra Hua Hin i dag, fra den 1. april. Martha, og det er stadigvæk i det brev, jeg skrev.
Martha og Edvard Hedstrøm klager over heste og hunde på stranden. Må vi lige være her. Først og fremmest er det en attraktion for Hua Hin, med en af de eneste strande i Thailand, der gør det muligt at få en ridetur. Jeg har aldrig set nogen ulykker eller heste, der løber alene. Men ganske ofte ser jeg ryttere, dem der udlejer hestene til turisterne, opfører sig som cowboys, der galopperer helt vildt ned ad stranden. Men for mig ser det ud til, at de har fuld kontrol over hesten, og jeg har aldrig været bange for at ligge på deres rute. Den thailandske adfærdskultur har tidligere i mange år været den samme som i resten af verden, med at dumpe alt deres affald i havet. Først og fremmest, fordi de ikke havde andre steder at gøre det, af det, og for det andet, fordi de nu skal betale for at slippe af med det. Hvis du kigger i kanalerne i Bangkok eller på floden i Ranong, når det er lavvand, er der meget beskidt, og det stinker. Så det er ikke kun plastik, det er plastik, du kan se, men reelt husholdningsaffald og lort. Skal vi også respektere denne tradition? Jeg havde en smuk ferie på Koh Samui sidste år. Vi boede ved havet i gæstehuset Seagull i en smuk, rolig bugt 15 km syd for Natong. Ved første øjekast, da vi ankom, var vi glædeligt overrasket over atmosfæren af fred og skønhed. Men når det så blev lavvand, fik jeg øje på tusindvis af glasskår, der glimtede i solen. Ejeren af Seagull, herr Nott, pralede med, at han var medlem af øens kommunale råd. Han havde 17 bunkerlås og et supermarked, og var på grund af dette blevet meget rig. Han fortalte mig, at hans sted var et familiegæstehus. Fordi jeg er den person, jeg er, begyndte jeg hver dag med at bruge en halv time på at indsamle glasskår fra stranden og i det lave vand. Efter jeg havde indsamlet omkring 25 kilo, fortalte min kone, at hun syntes, jeg skulle stoppe det, fordi ejeren, herr Nott, og personalet talte om denne vanvittige turist med hans skøre hobby. Hun mente, at jeg skulle stoppe det for hendes skyld, fordi hun selvfølgelig ikke kan lide, at nogen tror, at hendes mand er skør. Men jeg sagde til hende, at jeg mener, at det er en god måde at være skør på, og jeg gør det overalt i verden for småbørnenes skyld, der aldrig lægger mærke til, hvor de træder, når de leger på stranden eller i vandet, og fordi mange mennesker hvert år skærer deres fødder på glasskår her. Efter 2 uger havde jeg indsamlet omkring 50 kilo glasskår, så jeg optog en lille film om problemet på mit videokamera og viste det til herr Nott. Men han kunne selvfølgelig overhovedet ikke lide at se det, han så. Hver dag, når jeg kom tilbage med min samling af, hvad jeg fandt i vandet, lød han, som om han ikke så mig, og han tilbød mig aldrig et glas vand eller en øl for at fjerne glasskårene fra hans strand. Nej, for han var vred. På de store veje rundt om hele Koh Samui er der store skilte med ordene "Hold Samui ren". Jeg ser det som en stor joke, når jeg så møder et medlem af kommunalbestyrelsen, og han i sit gæstehus og rundt omkring hytterne smider sit affald fra de gamle bygninger, han har fjernet for at bygge nye. Alt dette affald havde han gemt under junglevegetationen. Han var så rig, og selv han ville ikke betale omkostningerne til at rydde op efter sig selv. Hvordan kan han så kræve, at andre skal gøre det? Skal vi også respektere denne form for traditionel thailandsk kultur? Jeg ved, at der i Hua Hin bliver gjort meget for at rense stranden og gaderne hver dag. Det tager sin tid at ændre på tanken om at smide affald hvor som helst i naturen, som det også var normalt at gøre i Europa for 35 år siden. Havet foran Hua Hin Hilton Hotel ser meget bedre og mere klart ud end tidligere. Det synlige affald er nu væk, men det andet, som er langt farligere og som det ikke er muligt at se, dioxiner og andet, er et problem i hele verden. Derfor er min pointe, at hvis du ikke kan acceptere en smule naturlige heste eller hundelort, der vaskes ud af tidevandet hver dag, skulle du tage din næste ferie i Tyskland eller Sverige, hvor der er så sterilt og kedeligt og fyldt med regler, så det næsten ikke er til at holde ud. Hundene bliver først og fremmest skræmt af holdningen fra turisterne, der ligesom thaierne sparker til dem, men også fra de fleste thailændere, der råber og skriger og slår dem med en kæp. Som jeg ser det, er det et faktum, at de fleste hjemløse og strejfende hunde umiddelbart er meget nervøse, og hvis du viser dem, at du er bange, vil nogle af dem angribe. Min erfaring er helt anderledes med mange af hundene på stranden,
som jeg har et godt forhold til, fordi mange af dem, ligesom andre hunde, elsker at få nogle godbider og at blive nusset og kælet med. Så nogle af dem kommer hver dag hen til mig og lægger sig ved siden af mig, der hvor jeg altid ligger. En af dem lagde sig altid ned og hvilede ved siden af mig, mens jeg kælede med ham, og viste mig, hvor meget han kunne lide det. Og han er meget ren og pæn, fordi han bader hver dag i det salte hav. Så hvis du ønsker at gøre noget for at slippe af med hundene på stranden, kan du i stedet for at sparke til dem, donere nogle penge til at hjælpe med det store frivillige arbejde, Hurhen Hundehjælpecenter gør for gadehundene, som ikke behøver turister til at sparke dem ud, som den thailandske tradition allerede gør. Alle disse kommentarer og tanker vil jeg gerne dele med læserne, fordi jeg ikke kan lade denne slags læserbrev fra turister, som jeg flere gange har set i jeres aviser, stå alene eller uimodsagt. Som det ses ovenfor, er der efter min mening flere aspekter. Mine bedste ønsker for at hure ind i dag og i morgen, byen og avisen. P.S. Jeg undskylder for fejl i de engelske ord. Mit sprog er dansk. Ikke undskyld. Ikke engelsk. Undskyld. Michael Perlmutter. Søndag den 25. april var jeg hjemme igen og skulle i sauna på staden. Jeg kom forbi havnen og kiggede ned til Steffens båd. Det var kun Kim, der var der. Han hilste hjerteligt på mig med et fast håndtryk og fortalte, at han var holdt op med at ryge has. Det glæder mig meget, sagde jeg. Og nu er det muligt at tale med dig, i modsætning til tidligere. Tilfældigvis kom Steffen og Sten et øjeblik efter, og de inviterede mig ned i Steffens båd til kaffe, hvor vi hyggede os sammen i nogle timer. Jeg fortalte på et tidspunkt Steffen, at jeg havde nogle læserbriller og noget sekund lige med til ham fra Thailand, som jeg havde lovet. Så tog fanden ved idioten. Han begyndte på sin sædvanlige stupide facon at svine mig til for noget, jeg havde skrevet på et af de postkort fra Thailand, jeg i min store naivitet havde forestillet mig at ville have glædet ham at finde i sin postkasse. Nej. Stefan ævlede noget om, hvad jeg havde skrevet, og at man der måtte kunne forlange, at man kunne regne med, hvad folk skriver. Jeg anede ikke, hvad han ævlede om, og jeg var i og for sig også revnende ligeglad. Så jeg sagde til ham, at jeg ville skide på, hvad han mente, og han svarede, ja, du vil skide på alle mennesker. Jeg svarede, nej, Steffen. Det vil jeg ikke, men jeg vil skide dig et stykke. Farvel. Den 26.4. skriver til Steffen. Ja, Steff, jeg vil skide alle psykopater et stykke. Deriblandt dig med din berøringsangst og hjerneskade og dit fis og dit pis, der støder folk, mig, fra dig, så du kan have det alene. Den 2.5. besøger jeg Claus van Dørs i den blå karamel i Christiania, og får kaffe på hans terrasse i det dejlige forårsvejr med 20 grader. Sludrede også lidt med Lars Nordmann, og mødte senere superspasseren Ole BP og Lou. Senere besøgte jeg Tom, og det var rigtig hyggeligt med god tobak og vodka. Nu var det jo også over 3 måneder siden, jeg havde været der. Jeg barberede hans skæg med hans trimmer. Når vi har det sådan sammen, Tom og jeg, kan vi næsten ikke løsrive os fra hinandens fra den gode stemning, så derfor var jeg først hjemme kl. 2 om natten. Den 7.5. modtager jeg 4 sms'er fra Sara, der ikke har flere penge. Hun har brugt 5.000 bat på 13 dage og intet arbejde fundet. I saunaen om aftenen blev jeg ikke i bedre humør af, at Peter Lys fortalte, at Sara sidste år havde fortalt hele saunaen, at jeg tævede hende. Disse 2 ting gør, at jeg tøver med at tage til Sverige, eller at betale hendes rejse hertil, selvom jeg elsker hende. Forstå det, hvem der kan. Det, at jeg elsker hende, er noget med hjertet, som Anna sagde i Hurhen. Jeg fik en dejlig snak i saunaen med Susanne fra Husumgade og Ole og Bo, der også var der. I går den 15.5. købte jeg maling til Toms køkken, og i dag malede jeg det hele gråt, som han oprindeligt ønskede det for 6 år siden. Det pyntede og friskede op. Som tak for anstrengelserne sked han i sine underbukser og ned ad badekåben, fordi han havde fået for meget medicin, som han kalder sin vodka. Jeg forsøgte i flere år at fortælle ham, at det var vodkaen, der var skyld i alle hans problemer, men han ville aldrig høre på det og bad mig passe mig selv eller skrubbe af. I dag var han dog glad for, at jeg gad tage mig tid til at tørre hans lort op og give ham et bad. Han gav mig en tusse for besværet og udgifterne til maling.
Den 17.5. lånte jeg en vinkelsliber af Mogens Henry fra Heimdals have ovenfor, så jeg kunne skære låsene op på den Jensens cykel, jeg har fundet til Niva, og den brugte forladte cykel, jeg fik, så jeg kan skifte baghjulet, der er ekset på den, som Chara skal have, når hun kommer. Jeg havde fået den gratis af P. Rutt, en nabo i overskæring 1, som jeg kender gennem mit arbejde i haven. Når Chara også har en cykel, kan vi komme frem og tilbage, uden at skulle spilde tiden med at vente på busser og tog og spare en masse penge. For en gang skyld gav de mig en gratis shawarma på runddelen kebab på Nørrebrogade, fordi han glemte at bede om penge, og jeg først kom i tanke om det senere. Den 18.5. får jeg besked om, at Lina er gravid, og derfor skal jeg være bedstefar for første gang om et par måneder. Den 21.5. sendte Chara en sms, mens jeg var hos Tom, hvor hun bad mig ringe. Så jeg spurgte Tom, om jeg måtte ringe fra ham. Det måtte jeg gerne, men han fik et anfald og blev uforskammet efter 3 minutter. Den 22.5. var der stor demonstration for staden. Desværre blev det pisse regnvejr, så de fleste skred fra Christiansborg Slotsplads, og festen bagefter blev aflyst. Jeg mødte blandt mange andre Ole og hans kæreste Lou. Hun så dejlig ud. Frans, Vagn og Freja. Den 24.5. besøgte jeg Sveriges ambassade for at få information om Sveriges løsningen. Og den 25.5. afsendte jeg 4.000 bat til Chara. Jeg er godt dum. Den 7.6. mødtes jeg efter aftale med Line. Den 7.6. mødte jeg efter aftale Line og kørte til Silvan i Tårnby. Jeg ringede til Chara i 2,5 minutter, 45 kroner, sindssygt. Niva ringede og meddelte, at han er interesseret i lejligheden som delelejlighed med Bo, men først fra september 2005. Line fortæller, at hun skal føde om en måneds tid. Ole kom på besøg og faldt som så vanlig i søvn efter at have indhandlet sine 2 mega store medbragte joints. Jeg forstår ikke, hvorfor han kommer her for at kulde. Jeg har ikke meget en fornøjelse af at høre ham snorke. Musikeren Djoki Christiania foreslog, at jeg laver en musikvideo til hans nummer mobiltelefon. Jeg skal finde ægteskabudengrænser.dk på internettet. Der står alt om Sveriges løsning. Niva vil gerne have lejligheden om 4 måneder og dele den med en kammerat. Den 14.6. mødte jeg P. Rutt fra haveudvalget i haven. Hun vil have flyttet hele sandkassen væk for at give plads til nye havemøbler. Jeg sagde, at det var da helt fint, men jeg ikke ville lave det. Hun havde måske regnet med, at hun bare kunne sige det til mig, og jeg så ville påtage mig opgaven. Da det ikke var tilfældet, spurgte hun mig frækt om, hvorfor jeg så var kommet ned i haven. Jeg vil ikke lave i haven længere. Der skal yngre kræfter til, men der er ingen, der gider. Den 17.6. Økosvend fra haveforeningen Grænsen havde lovet at komme og spise her i dag, direkte fra arbejde. Men som tidligere udblev han, så derfor har jeg nu sagt min ærlige mening til ham om hans rødne opførsel. Op i røven med ham og alle andre af samme kaliber. Liselotte ringede og spurgte, om hun måtte etablere kontakt til Lisa, en svensk veninde, der bor i nærheden af hendes sommerhus i Vang på Bornholm, der måske kan hjælpe os med at finde et hus i Sverige. Det sagde jeg ja tak til. Den 19.6. bliver inviteret til havefest hos Frans i haveforeningen Grænsen, have nummer 8 i anledning af hans fødselsdag. De kan rende mig. Den 22.6. skriver Chara, at hun har fundet en billet med China Airlines for 29.000 baht i stedet for 37.000 med Thai Airways. Den 24.6. har Chara fået besked på, at hendes visum er bevilget og beder om at lige sende 40.000 baht. Uden forklaring beder hun om 10.000 ekstra, og jeg spørger til hvad. Hun svarer, at hun lige vil sende 6-7.000 til sine forældre. Så bliver jeg tosset og siger farvel og afbryder forbindelsen. Hun glemte at fortælle mig, at prisen på flybilletten nu alligevel var oppe på 37.000 baht. Jeg ved ikke engang, om det var sandt. Hun nægtede at dokumentere noget. Hun afslørede senere i Sverige, at hun havde overvejet bare at score pengene og forsvinde, og jeg har fundet ud af, at hun var fuld af løgn, når det kunne betale sig. Ole ringede og ævlede i 70 minutter. Niva var sød og kom på besøg med økokaffe og pizza,
og hjalp med at flytte nogle ting op på loftet. Flemming Spænders søn Daniel, som jeg har kendt fra han var lille, døde i februar af hjerteproblemer, som han havde haft hele sit liv. Det har jeg aldrig vidst. Den 28.6. cyklede jeg til lagkagehuset på Christianshavns Torv og bestiller en økologisk lagkage og brød til min fødselsdag i morgen. Den 29.6. blev jeg sgu 60 år. Det er ikke til at fatte. Samtidig niler. Jeg havde inviteret Line, Stoffer, Nikolaj, Louise, Ole, Hans Henrik Pedersen, Kirsten og Finn. Jeg havde også inviteret Folker, Lille og Niva og Tom, men det gad ikke. Vi havde en hyggelig fødselsdag, og lagkagen var fantastisk. Spæltbrødet var lækkert. Ole og Hans Henrik Pede sad og kørte deres eget ego-show, uden at tale med andre end hinanden. Kan man det? Den 30.6. finder jeg noget, Sjara har skrevet i mine kalender, uden jeg vidste, mens vi var i Thailand. Der står: Hello, my love, Michael Perlmutter. How are you? I hope you are fine. You know, when I will meet you again, we even will exchange our daily problems. I'm sorry very much that I am not able to say nice words to you. You very nice guy always, but not me always. You are a good man, and then you give anything for me and help me many things in the 17 months. I know I never forget it all the way. I'm so happy about it. I thinking many think you give me my extra special to me. Go to Euro and then go around the city town in Copenhagen and Christiania. Also, that's so beautiful everywhere in Denmark. I love it to live in Denmark. I never forget it all my life. Today I feel in good time to waiting to you, not the same before. Michael, you nice to me all the way and my family also. But not yes to pay money or buy everything. I'm feeling from my heart to be with you before part my life. I like to look at you, the own thing, and like your smile to me. And sometimes you look better, very nice and kind to me and friendly anyway. Sure. But not me too kind to you anyway. I'm very behavioral jealous to you, so can you forgive me? I'm not always nice to you. I still always love you, Michael. Take care yourself and have a nice time. I miss you. Man skal vist have en højere forberedelseseksamen eller kendt Sarah i 18 måneder for at forstå hendes engelsk. Fortsæt selvfølgelig.